Her er du, her er jeg. Hvem har skabt dig og mig? Hvem er de, som gav os til det liv? De er god, de er god. Mashallah, mashallah. Alting bliver som Allah vil. Mashallah, mashallah. Alting bliver som Allah vil. Hvem har vist mig lykkens vej? Hvem er de, som gav os til det liv? De er god, de er god. Det er der.